Hej med jer. Velkommen til Skanderborg. Jeg står her på det, vi kalder for fælleden i Skanderborg, foran Skanderborgs nye øh, rådhus. Kæmpehuset her fra 2016. Jeg øh, vil gerne lige vise jer lidt om, hvordan øh, udviklingen af borgermøder øh, har foregået og kommer til at foregå øh, her over corona, også lang tid efter corona, antager jeg. Øh, jeg har hjulpet en del kommuner nu med at lave øh, online borgermøder. Indtil videre er det foregået fra byrådsalen eller et andet lokale, men der er faktisk ikke noget i vejen for, at man godt kunne gå on-location og lave noget udenfor eller det kunne være kommunen, det kunne være på det torv i gerne vil øh, vise frem for, for borgerne. Så derfor har jeg lige trådt udenfor i dag, så I kan se hvordan, øh, hvordan det foregår. Som I kan se, så øh, har jeg stadigvæk mulighed for øh, at lave med flere kamera vinkler på, øh, på simpel vis. Jeg har stillet to kameraer op i dag og kan skifte imellem øh, et øh, zoomkamera på mig selv og et øh, hvidevinkelkamera, så vi kan få øh, kommunens bygning og, øh, og pladser og øh, så videre med i, i, i billedet i dag. Der er selvfølgelig stadigvæk mulighed for at integrere materiale I måtte have med ud på location. Det foregår meget, meget simpelt. En lille iPhone, så kan vi smide en powerpoint på den, som så, kan, som så kan trækkes ind som materiale. Jeg klipper lige over her, så kan I se, at nu har vi materialet på, og samtidig har vi mig med i billedet, der kan fortælle om det. Jeg bladrer på simpel vis. Så Nyt materiale kommer frem. Her ser I lige adressen ind til mig, hvis I nu skulle have lyst til at finde vej hen til mig. Som sagt, så er det jo svært at møde op til borgermøder for tiden, og derfor er det der lille billede, der viser, at borgermøder nu om dagen, bedst ses hjemme fra køkkenet eller fra sofaen. Det er i hvert fald min filosofi. Det kan være, at når vi når på den anden side af corona, at det bliver mulighed for at få nogen med i salen, måske en 50-100 stykker, og resten må så se hjemme, med hjemmefra. Det kan også være nogen, der selvfølgelig hellere vil det. Det, får, det vil jeg antage i hvert fald, at der er nogen, der gerne vil. mit lille setup, det ser I på billedet her. Det er meget, meget simpelt. Jeg har et par kameraer med, en, øh, en uh, iPad, jeg mixer på, en lille computer, jeg kan putte øh, materiale ind fra. I dag bruger jeg så bare telefonen her. Øh, det er nok til at øh, køre materiale på. Øh, som sagt, så. Øh, er on-location en mulighed? Der skal lige arbejdes lidt med at finde noget godt wifi. Hvis det ikke er noget, I har mulighed for på den lokation, I står, så tager jeg noget med, så vi kan køre 4G og køre direkte på nettet. Det kunne være Facebook for eksempel, som mange kommuner har brugt indtil videre til at lave online borgermøder med. Og det er også en rigtig god platform. En demokratisk platform, der er nem at tilgå, og som har en god chatfunktion, hvor man kan stille spørgsmål. Jeg vil egentlig kun lave den her lille introduktion til jer, så I kan se, at det ikke er nødvendigt at have byrådsalen ledig den dag, hvor vi skal holde borgermøde. Vi kan sagtens tage hen et spændende sted, tage hen på det torv, den vej, den mark, som for eksempel en lokalplan omhandler, og så laver vi borgermødet direkte fra, fra lokationen. Et lille forslag herfra, som jeg håber, I vil tage imod. Tag fat i mig, hvis det er sådan, at I gerne vil have hjælp til at afholde et online borgermøde. Jeg har efterhånden opbygget en vis ekspertise på området. Jeg har arbejdet sammen med en 4-5 kommuner efterhånden og har fået et rigtig godt resultat ud af det. Tak fordi I kigger med. Håber vi snakkes ved.